Mo, du er desværre ikke med i træningen i dag, ligesom du heller ikke var det lørdag aften. Prøv lige at forklare, hvad det er, der er galt med dig. Nej, jeg fik en liten smæl på kampen mod Helsingborg på torsdagen. Og det har været lidt stift og ømt baklåret, men det er ikke noget slemt. Men må bare tage det roligt nu de nærmeste dagene, så håber jeg på at kan være med og træne lidt med gruppa i løbet af træningslejen. Hvordan det er at komme herned og så se så flot en bane, og så må starte med at løbe rundt om den, i stedet for at være inde på den? Nej, det er selvfølgelig ikke sjovt. Det er veldig fin bane og bra vejr, og det er perfekt fodboldforhold, så jeg glæder mig til at komme ud på banen igen. Hvordan føler du ellers, at holdet og truppen hernede er kommet i gang hernede de to første dage? Nej, jeg føler det har været veldig bra. Mange er veldig positive og klare for at spille lidt fodbold, og når det er så bra baner, så kan vi ikke klage.